Jeg har lige været i bad. Det var smadret dejligt. Jeg var blevet beskidt og skulle være ren, men da jeg så kom tilbage og skulle have tøj på, så opdagede jeg noget. Mine strømper, der var simpelthen gået hul i mine gamle strømper. I gamle dage så ville man lægge den over i den bunke, hvor man ved hjælp af et stoppeæg og garn ville stoppe de her strømper, så de kunne bruges mange gange igen. Men sådan noget kunne vi ikke finde på at gøre mere. I dag, der smider vi sådan noget væk. Faktisk er det sådan, at vi kun bruger et stykke tøj 6 gange, inden vi smider det ud. Og hvis du tænker, jeg bruger det længere, så tænk lige over, hvad det tøj er lige nu. Det hænger inde bag os i dit skab, og der får du lov til at hænge i rigtig lang tid. Og på et eller andet tidspunkt, så ryger det ud. Det er faktisk sådan, at en fjerdedel af danske unge mellem 18 og 28 år, de vasker ikke tøjet. Hvis det ligger der og bliver beskidt, så går de ud og køber noget nyt. Det er selvfølgelig dejligt. Det giver en masse vækst og en masse salg, og faktisk så har vi her i Norden nordisk rekord. Danskerne har nordisk rekord i at købe tøj. Men problemet er selvfølgelig, at det er noget forbandet svineri. For eksempel så er sådan et par cowboybukser her, som jeg er på, de kræver så meget vand, som det svarede til, hvis jeg tog 70 bade. Nu tog jeg kun et bad, men 70 bade kræver det til et par cowboybukser, og jeg har da i hvert fald nogle cowboybukser i skabet. Håndklædet her fik min kone, da hun flyttede hjemmefra som 18-årig. Det er lavet af Georg Jensen. Georg Jensen har vævet det her, eller hvad man nu har lavet det her håndklæde. Og sådan et håndklæde, som er lavet i god kvalitet, det kan holde i rigtig, rigtig lang tid. Den her t-shirt, jeg har på, kan vi ikke helt finde ud af, min kone og jeg, hvor gammel den er. Den ligner noget fra 50'erne, men det kunne også godt være noget fra 80'erne. Men først og fremmest så er den lavet i en god kvalitet, så den sagtens skal bruges igen om 20 år. Og det er noget af pointen med den ressourceoptimering, som vi gerne vil opnå i Nordic, og vi vil opnå med deleøkonomi. At vi deles lidt om tingene, lad være med at lade tingene hænge inde i skabene, og lad være med at smide ud, men måske lære at reparere igen.